Velkommen til BESCO Academy. Stedet, hvor dine kompetencer får vokseværk. Vi er branchens hus og har samlet alle kurser og uddannelser under ét tag. Her er kurser til alle, både de store og de små værksteder. De fleste af vores kurser holdes som et dags intensive kurser. De nye undervisningslokaler og den topmoderne undervisningshal er up-to-date med den nyeste teknik, branchens systemleverandører og akademiets egne undervisere står klar til at dele ud af deres viden. Der undervises ud fra den absolutte nyeste produktviden og teknik, og som kursist får du masser af mulighed for at arbejde med udstyret og køretøjerne. Vi lægger vægt på praktiske øvelser. Faktisk vil ca. 70% af en kursusdag foregå ved bilerne og udstyret, og 30% ved skrivebordet. I huset finder du også BESCOs tekniske team. De står klar med support og er klædt på til at løse de udfordringer, der opstår i en branche i rivende udvikling. De kender problemstillingerne, der arbejdes med på værkstederne, og er up-to-date med den nyeste teknologiske udvikling. Find dit næste kursus på www.beskoacademy.dk.